Vi er med hortonom Niels Vass på Life, den gamle landbohøjskole, og emnet er træer, som Niels Vass har beskæftiget sig med hele livet. I denne anden del af programmet vil vi høre om rødderne, som næsten altid er årsagen til dårlig trivsel, og om hvordan træerne bekæmper sygdomsangreb. Men overraskende nok er der faktisk nogle, som hader træer. Det er ikke altid, træer er elsket, det skal vi jo også vide, ikke? Der er altså mange, der er imod træer. Arkitekter for eksempel, de har jo været her, da træerne første gang blev fældet inde på Kongens Nytorv, så var der jo arkitekter, der sagde her, der skal ikke plantes krins eller nye træer på Kongens Nytorv. Vi skal have lov til at kunne se bygningerne og bygningernes pragt, og træerne skygger hele tiden for det der. Arne Jacobsen var en af de fæleste modstandere af træer overhovedet, men han lavede rådhuset ude i Rødovre, og der lå helt på en bar mark. Og de ville jo gerne have plantet nogle allé ned til og så videre. Ikke tale om. Du ikke stå noget, der kunne tage indtrykket af hans pragtbyggeri. Så da der så var gået 5 år, eller også var han død, jeg kan ikke huske hvad, så plantede de jo allé alle vegne og rundt om. Og han ville heller ikke have træer omkring, Nationalbanken. Det skulle stå som. Så det jeg gerne vil sige med det er, at vi skal altså forstå det ikke. Her kan vi godt sidde i en grøn kreds og sætte pris på træer og forsvare dem og gøre det bedst muligt. Der er altså også andre, der er stort set er ligeglade med dem og gerne vil af med dem. Træer er naturligvis i stand til at bekæmpe infektioner, men de er også i stand til at advare andre træer om sygdomsangreb. Vi kender historien med sitkagrænlusen i Danmark. Der kommer til en skov over i Vestjylland, og det angriber, det kommer sådan typisk hver 10. år, eller 8. Jeg ved ikke, hvor tit det kommer. Og så angriber de en sitkagrænplantage over i Amerika, og det, lusen følger jo med til Danmark på en eller anden måde. Og der ser man så, at de første træer, de bliver fuldstændig afnålet, ikke afløbet, afnålet, altså nålene falder af, fordi de lusen sidder på. Men på den anden side af skoven, der bliver de der. Og der er altså ligesom gået en eller anden kemisk duft fra træerne, at fjenden er på vej, og nu skal det stoppe. Det har jeg set, har jeg selv set. Så det er rigtig nok. Jeg har prøvet at få vaccineret elmetræer, ja. Fordi at det skulle så kunne forlænge deres liv. Ja. Men jeg ved ikke, om det lykkedes. Fordi. Jeg kan godt lige komme ind på det der. Det var især hollænderne, fordi det hedder egentlig hollandsk elmesyge. Og de fandt lidt på den samme princip, at hvis man indsprøjter en svamp, der kan man sige, ikke er elmesygesvamp, men minder lidt om den, altså en, der lever i vækstlaget. Og der kunne man altså så sprøjte en. Først var det en svampegift, en decideret gift ind, der skulle modgå. Og det gjorde jeg selv, og vi fik det her op, fordi Tivoli Gardneren sagde, at der var 140 elmetræer derinde, og det ville lige pludselig blive lidt tyndt med træerne, det var han bange for. Så det var også for så vidt ligegyldigt, hvad det kostede. Så jeg fik det hjem, og vi lavede indsprøjtninger på det. Og de træer, det viste sig senere hen, det var lidt symbol. Tivoli gjorde noget for at forsvare sin træ. Københavns Kommune gjorde noget for at forsvare Odense. Det gjorde det mange steder i Danmark, at fik indsprøjtet. Og man gør det vist nok stadigvæk, men med nogle nyere produkter, de stadig siger, at det kan betale sig at gøre det. Tivolis vedkommende, der begyndte jeg sådan at tænke mig om, det er jo rart at gøre i god tid, men jeg kunne se overringene på de her træer, der står derinde, de gamle elmetræer. De var meget, meget tynde over, de lå altså lige ved siden af. Der var ikke ret meget splint ved, hvor saftstrømmen kan komme ind. Så vi kunne altså ikke rigtig presse, det blev sat på for neden under tryk, og så steg det her gift op inde i træet. Men det hjalp ikke ret meget, at træerne døde stort set. De blev kunne leve lidt længere, så de ikke døde alle sammen samme år. Det var også noget af hensigten med det. Men nu er der ikke nogen elmetræer tilbage. I gengæld, da jeg så det, jeg gik i Grants Park i Chicago, ligger derude ude i søen, Og der reddede man altså hele parken ved at give det indsprøjtning. Det var unge elmetræer, de var cirka så tykke her, og var 40-50 år gamle, og voksede stærkt, og der var rigeligt med splint ved, og det levende ved, hvor det er.
Og det virkede, og det havde jeg skrevet om, og så kunne man ikke sige nej til ikke at gøre det, for eksempel i Tivoli, eller, ja, det virkede altså ikke. Nu er der kommet, de gør det stadigvæk. Træernes rødder er jo ikke synlige, og det fører til en del misopfattelser om deres udseende og funktion. En ting, jeg kan sige, der er forskel på, det er, hvordan en landskabsarkitekt, eller også bedre viden, der sidder sådan et sted her i konsistoriet, fine sal, er klar over, at rødderne betyder meget, og at rødderne især udbreder sig den vej på. Det er det, der betyder noget. Mens alle ingeniører, når de tegner gågader og ting og sager, laver plantehuller sådan her, hvis de kan komme til det, og laver tegninger af rødder, der går sådan ned. Det, de ikke ved, om man så burde undervise sig, er nok det, at man skal forklare dem af rødder ånder. At hvis der ikke er ilt i jorden, vi ved, der er 21% ilt heroppe i luften her, og hvis iltindholdet i jorden, når du kommer længere ned, så falder det ganske naturligt. Og når du har noget, hvor det er komprimeret, eller man tager en iltprøve, og den er under 15% af ilt, så går der ikke rødder, undtagen ved nogle altså specielle vandplanter og hvad er det, røde eller der er andre regler for dem, men det er væsentligt, og når man får fat i en ingeniør, så altså siger vi, at rødderne de går sådan her. Ej, rødder de går dybe ned, det er lige så dybe rødder, som der er krone. Kender I den historie, ikke? Man siger, at det genspejler sig, at du har krone, og sådan rodnet, der går sådan 8 meter ned i jorden, og det er fuldstændig utænkeligt, medmindre det er i sandørkene og sådan noget. Jeg var til en forelæsning, og i Amerika, og der kommer så stadsgartneren i Washington, og han fortæller om problemer med at få træer, bytræer, altså man taler bytræer og især gadetræer, at få dem til at vokse, og han siger, at det er meget godt med at vi lærer alt her, beskærer træer, og vi forstår træbiologi, men 80% af årsagen til, at træerne dør i Washington, det skal findes under jorden. Det ligger under jordens overflade. Det er dernede, det ligger. Det er rødderne, der bliver ødelagt. Det er der, hvor træerne dør. Og så holdt den samme mand en tale 2 år efter et andet sted til sådan en konference i Amerika, og så sagde han, sidste gang, jeg talte, talte til jer, at 80%, jeg hævde det til 90%. Altså 90% er årsag til, at vejtræer ikke gror. Det ligger under jorden. Og det er jo altså så ligesom det, der er det, der betyder noget i højere grad for så vidt, end at vi kan alt det her over jorden, hvis det er altså kun er 10-20%. Og det er jo gået rigtig godt frem efter. Da jeg kom til, der var målet, eller hvad hedder det, regel i Københavns Kommune, at plantehul ved gaden skulle være 80x80x80. Og så plantede man det træ der, og så var for så vidt ligegyldigt. Det skulle så være med muljord og sådan noget lignende, men det er altså så stort her. Og så det, der var derudaf, det måtte klare sig eller ikke klare sig. Nu er man så kommet altså ganske langsomt fået det udvidet plantehullerne. Nu tror jeg ikke, de planter træer, medmindre de har sådan noget som 5 kubikmeter vækstjord til at omkring, eller rødvældig bærelag. Det har alle mulige navne til, hvor rødder kan udvikle sig i. Men en vældig udgang, vældig forståelse for, at det er jorden, det ligger, og vejsalt er jo en frygtelig fjende, og det er det for så vidt stadigvæk. Men og der bliver i stedet for bare at lade stå til, så gik vi hen og sagde på et tidspunkt, og sagde altså også, det var ikke mig, men mange andre også, sagde, vi bliver nødt til at forsvare vores træer. Og derfor sætter man sådan, der var først noget halm, og nu er der sådan nogle plastik, der er alle mulige modeller, der gør, at saltsprøjte skal ledes væk. Under jorden, det er det, det drejer sig om, og det gælder også i planteskolen. Så her vil jeg gerne vise jer, hvad det er, vi gør i planteskolen, når man laver gode træer. Derfor har jeg den her lille model med, der viser en rod. Her kan I forestille jer, her er træet op, og her kommer roden. Det går måske nok lidt skråt ned, men nu holder jeg den sådan her. Den vokser ud til siden. Så sker der det, at vi skal til at koncentrere rødderne, fordi hvis vi ikke rodbeskærer og skærer rødderne tilbage, enten ved maskine ude i marken, eller ved at man graver dem op, planter dem om, og så skærer man rødderne tilbage. Så skal vi første gang af her, og så sker der det, at denne rod, og kun fra lige ved endestykke, ikke her på siden, det hedder apikal dominans, det vil sige, at det er fra lige hvor den bliver skåret af, at her kommer de nye rødder ud.
Så en god planteskole, så lader man den stå, og de vokser så den her, den bliver vokset så stor, og de her, de vokser så store, de her. Vi kan se, at den er kommet fra at være en, så deler det sig, nu er det her en halvdel af en rod, så man kan se det, at så deler den sig i 10 mindre rødder fra det punkt her, og så går der 4 år, det er sådan ligesom intervallet mellem rodbeskæringer, eller omplantning, eller hvad man nu gør, og så bliver den igen beskåret her, og så bliver hver af dem igen til 10 fine rødder. Så på den måde opbygger man i planteskolen træer af god kvalitet. Og det var til gengæld tyskerne, der var virkelig lært det her med omplantning og så videre. Det var englænderne for eksempel langt bagefter. Jeg troede, de skulle ikke på det der. Helt afgørende er også, at træernes rødder aldrig pakkes ind i akrylnet. På et tidspunkt, der brugte man jo hessian. Men så kommer der jo nogen, der siger, at det holder jo ikke så længe, og det var heller ikke meningen, det skulle gøre. Og så laver de det akryl, som er absolut er meget, meget længe om at røde den væk. Ikke? Altså, det tager 50 år. Det var en rigtig, rigtig dårlig opfindelse, og der må godt være en jernkur omkring. For det er altså det ruster op og sådan noget lignende. Det gør man jo meget i dag, at man trækker ligesom sådan et net omkring af tynd jernstråd, der ikke er galvaniseret. Så det må godt være der, men ikke akryl. Det er jo sådan, at du graver i nærheden af træers rødder, så er det jo vældig godt at gøre det uden for vækstsæsonen. Men det kan man bare ikke, fordi bygningerne skal op, så det skal hele tiden være igennem. Vi sætter normalt nogle grænser, der hedder, hvis du nu tager et fritstående træ, altså har det ligesom en krone, der er så stor, og så siger man, at den linje, der bliver projiceret ned på jorden, den, der man skal ikke grave inden for det, for der er vi inde i røddernes zone, og skal passe på. Altså sådan, at nu kommer de så og siger, her skal altså ligge kloak, eller her skal et stakit op, eller en eller anden ting. Ja, så må man jo så gøre det, fordi så er man altså inde på at det er en tabersituation for træet. Man tager chancen, man graver ind her, og så skal man altså lægge noget forhæng for, og så hurtigt som muligt til at få det fyldt op igen, i hvert fald hvis det er inde i vækstsæsonen. Altså at få det sådan, så de nye rødder kan komme ud, og så kommer de ud og kan godt klare sig. Hvis det er uden for sæsonen, så går det bedre. Hvis det er uden for sæsonen, så er det bedre, men det er det jo selv. Fordi du skal også kunne grave jorden, ikke? Hvis det er frost, så kan du ikke grave jorden, så graver man jorden, når det er varmt. Men det er altså, der er regler for det, at det slår man op, hvordan, det står i lærebøgerne nu om, hvor meget man kan tillade sig, hvor lidt man kan tillade sig, før man skader træet alvorligt. Det er det ene med hensyn til væksten, det andet det er træets stabilitet. Ja. At træet kan risikere at vælte, hvis det mangler rødder, store rødder gravet over. For ligesom at trække en grænse, alle kan forstå, så er det, man siger, at kronens drøblinje, det skal I holde jer væk fra. Og hvis I kommer inden for det, så skal I spørge, landskabsarkitekten eller den træsagkyndige, eller hvad man nu siger, om hvordan skal det så laves, hvordan man altså ind i træets interesseområde. Og det hopper de jo op og falder ned på alligevel. Men det er ligesom det, vi prækker, og det er så ikke altid, det bliver hørt efter, men det er det væsentlige. Ja. Selvom man ikke er ekspert i træpasning, er der alligevel en god chance for at lykkes med dem, hvis man følger 2 råd. For det første fra planteskolen at købe nogle gode træer. Hvis vi nu taler om vejtræer, det er dem, der er i knibe, men det er dem, der er mest synlige i byen. Så køber man altså træer i dag, det gjorde man ikke i gamle dage, der køber man et træ i dag, der har en lang stamme, en gennemgående stamme, og så ved at der skal være plads til biler og sådan noget i byen, så skal man skære de nederste grene af efterhånden, som træet vokser op i toppen. Og det kan man gøre ret let med lad os sige, de træer, der har været blevet plantet i byen her inden for de sidste 20-30 år. Men i træer, der sådan er 50 år eller 100 år gamle, de går mange gange op og har en bred, det vi kalder en solitær krone, og der er det altså lidt sværere at gå hen og lave beskæring. Derfor er det, man altså i dag siger, med én stamme, én gennemgående stamme. Og det andet råd er? Hvis der er nogle træer, der betyder noget, så skal man altså nok have fat i folk, der har taget en slags eksamen i træpleje og træbeskæring i dag. Og det findes. Det fandtes ikke før, alle kunne beskære træer. Og nu er det sådan, at der er altså, at du gennemgår en uddannelse som træbeskærer og træplejer. Og det er altså ligesom at så spørge dem. Du kan gense dette program, og du kan også se en længere version af foredraget med Nis Vass på christianshavnskvarter.dk sammen med andre nyheder fra Christianshavn.